Velkommen til Arabiske 1, lektion 22, dag 109. Og vi skal som det første træne udsagnsord, oversættelsesøvelse, og hvis du har brug for det, så repeter alle udsagnsord fra lektion 21 til 22. Altså hvis ikke du kan dem endnu. Så afhængig af hvor godt du kan, så hvis der stadigvæk er nogen du er usikker på, så gør det du plejer. Først dæk de danske til med et stykke papir, oversæt fra arabisk til dansk, og bagefter den anden vej. Og her er så de udsagnsord, vi skal træne, og de er alle sammen taget fra lektion 21 og 22 her i bog 5. Så afkode dem, og gør det nu, så retter vi dem sammen bagefter. Okay, vi retter. Nummer 1. Hua yusi. Hua yusi. Og det betyder, han anbefaler. Nummer 2. Hia toti. Hia toti. Og hvad betyder hia toti? Hun giver. Anta tahjis. Anta tahjis. Og hvad betyder anta tahjis? Du bestiller. Nahnu nudakhin. Nahnu nudakhin. Og hvad betyder nahnu nudakhin? Vi ryger. Antum tajlisun. Antum tajlisun. Og hvad betyder antum tajlisun? I sidder. Ana astatiru. Ana astatiru. Hvad betyder ana astatiru? Og det betyder jeg kan. Anta tashtari. Anta tashtari. Og hvad betyder anta tashtari? Du køber. Huwa yabi'u. Huwa yabi'u. Og hvad betyder huwa yabi'u? Han sælger. Anta taktub. Anta taktub. Og hvad betyder anta taktub? Du skriver. Anna ansa. Anna ansa. Og hvad betyder Anna ansa? Jeg glemmer. Hova yatadakkaru. Eller bare hova yatadakkar. Hvad betyder hova yatadakkar? Han husker. Anna atfaru. Anna atfaru. Hvad betyder han er at farve? Jeg betaler. Nahnu najid. Nahnu najid. Og hvad betyder nahnu najid? Vi finder. Men vi skal lave en afkodningsøvelse, så gå til side 27. Afkode de her sætninger og ord, og så retter vi dem sammen bagefter. Og vi retter, og jeg læser bare op. Ana ta'malin. Ana a'malu fi hadha dukkan. Huwa ya'malu fi hadha hiya sharika. Ana ta'malin. Ana la a'mal. Hal a'maluk sa'ab? La a'mali sahl. 50. Hal tatakallamu al-arabiyya? Al madrasa laysat kabira. أنا أتكلم العربية قليلا. هل تتكلمين الإنجليزية؟ لا أنا لا أتكلم الإنجليزية. هو يتكلم الدنماركية جيدا. مكتب مدرس دكان مدير. من يتكلم الألمانية؟ أو
du skal lave en oversættelsesøvelse mere, og det er simpelthen bare at gå hen til sætninger, der er 106-110, og så dæk de danske sætninger til, og så oversæt fra arabisk til dansk, som du kender det, ret selv ved at fjerne papiret. Og du skal lave noget mundtlig træning, og det er på side 79, og det er passiv. Så hvis du er mand, så følger du med her, og kvinde, så følger du med her. Og så er det, at du skal afspille den lydfil, der hedder enten lektion 22 passiv hankøn, hvis du er mand, eller lektion 22 passiv hunkøn, hvis du er kvinde. Og så svarer du så på de spørgsmål, der kommer i den lydfil. Og du kan så, som sagt, følge med på side 79. Så lav den mundtlige øvelse nu. Og som det sidste, lyt og udtal til sætninger, dag 106-110, ligesom du har gjort i de tidligere videoer. Og så ses vi igen i den næste video, som kommer til at hedde lektion 22, dag 110.